Jobsamtale som rengøringsassistent. Hej og velkommen. Tak fordi du kom i dag. Tak, jeg er glad for at være her. Vil du fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg hedder Anna, og jeg bor i Odense. Jeg søger arbejde som rengøringsassistent. Har du erfaring med rengøring? Ja, lidt. Jeg har arbejdet med rengøring på et hotel i Polen. Hvilke opgaver har du lavet? Jeg har gjort værelser rene, støvsuget, vasket gulve og skiftet sengetøj. Kan du arbejde tidligt om morgenen? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan også arbejde i weekenden. Er du grundig og stabil? Ja, jeg arbejder altid grundigt. Og jeg kommer til tiden. Taler du dansk? Jeg taler lidt dansk. Men jeg forstår mere og lærer hver dag. Det lyder godt. Hvornår kan du starte? Jeg kan starte med det samme. Har du nogle spørgsmål? Ja, hvor mange timer om ugen er der? Det er cirka 25 til 30 timer om ugen. Det passer mig fint. Tak. Jobsamtale som lagerarbejder. Hej. Velkommen. Hej, tak skal du have. Hvorfor søger du arbejde på lager? Jeg kan godt lide fysisk arbejde, og jeg vil gerne have et stabilt job. Har du arbejdet på lager før? Ja, jeg har arbejdet på et lager i 2 år. Hvad lavede du der? Jeg pakkede varer, satte varer på plads og gjorde ordre klar. Har du erfaring med scanner? Ja, lidt. Jeg har brugt scanner hver dag på mit tidligere arbejde. Kan du arbejde hurtigt? Ja, men jeg arbejder også meget omhyggeligt. Kan du løfte tunge kasser? Ja, det kan jeg godt. Kan du arbejde på aftenhold? Ja, jeg er fleksibel. Aftenhold passer mig fint. Hvordan er dit dansk? Mit dansk er ikke perfekt, men jeg forstår instruktioner og lærer hurtigt. Hvornår kan du begynde? Jeg kan begynde næste mandag. Har du spørgsmål til jobbet? Ja, arbejder man alene eller i team? Man arbejder mest i et team. Det er godt. Jeg kan godt lide teamwork. Jobsamtale som butiksmedarbejder. Hej, og velkommen til samtalen. Hej. Tak fordi jeg måtte komme. Hvorfor vil du gerne arbejde i butik? Jeg kan godt lide at arbejde med mennesker. Og jeg vil gerne hjælpe kunder. Har du erfaring fra butik? Ja, jeg har arbejdet i en lille butik før. Hvad lavede du der?
Jeg sad ved kassen, fyldte varer op og hjalp kunderne. Hvordan har du det med travle dage? Jeg arbejder godt under pres og prøver altid at være venlig. Kan du arbejde om aftenen og i weekenden? Ja, det kan jeg godt. Hvad gør du, hvis en kunde er utilfreds? Jeg lytter roligt, prøver at hjælpe og spørger en kollega, hvis jeg er i tvivl. Det er godt. Hvordan er dit dansk? Jeg taler enkelt dansk, men jeg bliver bedre og bedre. Hvornår kan du starte? Jeg kan starte fra næste uge. Har du spørgsmål til os? Ja, får man oplæring i starten? Ja, du vil få oplæring af en kollega. Det lyder rigtig godt. Tak. Jobsamtale i en pizzeria. Hej, velkommen. Du har søgt job hos os i pizzeriet. Ja, det har jeg. Tak fordi jeg måtte komme. Hvorfor vil du gerne arbejde her? Jeg kan godt lide at arbejde i et køkken, og jeg kan lide et aktivt job. Har du erfaring fra restaurant eller pizzeria? Ja, jeg har arbejdet i et lille køkken før. Hvad lavede du der? Jeg hjalp med at lave mad, gjorde rent og vaskede op. Kan du arbejde om aftenen? Ja, det kan jeg godt. Det passer mig fint. Kan du arbejde i weekenden? Ja, både lørdag og søndag. Hvordan arbejder du i travle perioder? Jeg prøver at være rolig, hurtig og hjælpe mine kolleger. Er du god til at samarbejde? Ja, jeg synes teamwork er meget vigtigt. Taler du dansk eller engelsk på arbejde? Jeg kan tale lidt dansk, også engelsk. Hvornår kan du starte? Jeg kan starte allerede i morgen. Har du spørgsmål? Ja. Hvor mange vagter er der normalt om ugen? Det er normalt 4 til 5 vagter om ugen. Det lyder godt. Tak for samtalen. Jobsamtale på et hotel. Hej og velkommen. Hej, mange tak. Du har søgt arbejde på hotellet. Hvilken stilling er du interesseret i? Jeg er interesseret i arbejde med housekeeping. Hvorfor vil du gerne arbejde på hotel? Jeg kan godt lide orden, rengøring og at give gæsterne en god oplevelse. Har du erfaring fra hotel eller rengøring? Ja, jeg har arbejdet på et hotel før. Hvad var dine opgaver? Jeg gjorde værelser rene, skiftede sengetøj og fyldte håndklæder og sæbe op. Kan du arbejde hurtigt og grundigt?
Ja, det kan jeg. Jeg er meget omhyggelig. Kan du arbejde i weekender og på helligdage? Ja, jeg er fleksibel. Hvordan har du det med arbejde i et team? Jeg kan godt lide at samarbejde. Men jeg kan også arbejde alene. Hvordan er dine sprog? Jeg taler lidt dansk og engelsk. Hvornår kan du starte? Jeg kan starte næste uge. Har du spørgsmål til jobbet? Ja, hvor mange værelser har man normalt ansvar for? Det afhænger af dagen. Men du får god introduktion. Det lyder godt. Tak. Tak fordi du kiggede med.